Forsikring er mange ting. Du kan forsikre dit kæreste eje. Du kan forsikre det vigtigste i verden. Du kan sågar forsikre din bedste ven. Og siden 1967 har vi i GF kunnet forsikre dig om, at alt bliver godt igen. Faktisk vil vi allerhelst forebygge skaderne, før de sker. Derfor uddeler vi vildfløjter i et forsøg på at skåne både vores natur og vores medlemmer. Og skal du stå for et arrangement, kan du trygt låne en af vores hjertestartere. Det er helt gratis, uanset om du har dine forsikringer i GF eller ej. Nu synes du måske, at vi er lige rigeligt overskudsaktige. Men det man siger er mig selv, for i GF deler vi ikke bare overskuddet på vores forsikringer. Vi har overskud til hinanden.